Krisen slog hårdt igennem i Europa. Skatteyderne kom til at betale, hvad er helt urimeligt. Vi har set, hvordan besparelser i landet, nedskæringerne har slået igennem, arbejdsløsheden er vokset. Det vil vi ikke have igen. Det er derfor, der diskuteres en bankunion i EU på nuværende tidspunkt, og man skal holde fast i, hvad den går ud på. Den går ud på, at skatteyderne ikke igen, statskasserne ikke igen skal betale for en bankkrise. Derfor vil man indføre en bankunion. Derfor vil man etablere en fond, der kan fungere som buffer til at tage fat, hvis der er nødlidende banker. Der er en stor diskussion lige nu om, hvordan og hvorledes skal det her gennemføres. Der er en diskussion om, hvad man kan i henhold til sin forfatning. Tyskland har en forfatningsdomstol, der siger, at de skal lave en mellemstatslig samarbejde. Overfor det står Europaparlamentet, som jo er et folkevalgt, direkte valgt organ, som siger, hør lige en gang, det kan ikke nytte noget, at det er et tag selvbord for stats- og regeringscheferne, at man bare kan gøre, som man vil. Jeg har selvfølgelig forståelse for, at Tyskland skal efterleve de regler, der er, men jeg tror alligevel, der var god grund til, at man lytter til, hvad Europaparlamentet siger. Der skal flere penge i den fond hurtigere, fordi det mindsker i virkeligheden det, der er den tyske bekymring, nemlig at hvis der opstår en krise, at så skal de ikke have udskrevet en blankocheck til at dække resten ind via de tyske skatteydere og andre europæiske skatteyders sammenhæng. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at bankunionen er et værn imod spekulative banker, nødlidende banker, imod en ny økonomisk krise, som den vi har set siden 2008. Og jeg vil også sige, at jeg håber da, at der falder en aftale på plads, så det også er muligt for Danmark at tilslutte sig. Det er også godt for os med et sådan værn i en sådan situation, så det heller ikke er den danske statskasse, der skal betale.